Der er en bil Gemte der. derovre. Der var minimum 2. Jamen, det var der omkring, de var. Der er 11 tilbage. 14. Ja. Nej, det vil så sige, der er jo så 9 tilbage. Hej. Hvad med? Åh. Undskyld. Vil du mad herinde, eller vil du ud og spise? Den smuk. Nej, det kan godt være, at vi snart er færdige. Der bliver skudt ud fra højre. Øst. Eller sydøst er det nok. Der er nogen, der skyder Jeg blev efter mig. skudt, ja. Jeg blev ramt. For højre. Jeg ser ham. Der er 2. En død. Ja, den ene er også der. Jeg kan se, han så fast, han stikker op. Der. Kom der. Nice. Og så var der nogen nede ved huset. Så er der 6 tilbage, boys. Huset ned Jeg til... blev skudt samme sted, hvor vi skød. De skyder over på bilen, tror jeg. Ja. Og vi sidder alligevel ude med græs er lidt højere her. Jeg ved ikke, om det er bakken, der hælder, der gør. Der var også nogen nede ved det hus dernede. Ned til venstre. Hov. Der var en smoking. Der må være en her. 3 smokes. Hold da kæft. Bare de prøver at flanke os eller et eller andet. Ja, jeg tænker, om det er en snyder. Jeg prøver lige at gå herover. Nu bliver jeg sgu nok skudt med... What the fuck? Hvad sker? Vi skal også længere fremme. Eller er det dansere, der smider dem? Den bagved os. Men så bliver jeg nødt til at sætte sig over mod den her side, og så se at... hvad nu det hedder... Jeg bliver ramt, ja. Jeg ved ikke hvorhen. Jeg bliver ramt. Jeg er nede. Ja, nede for hjørnet af huset. Jeg ser ham. Jeg ligger bag den her. Jeg reviver, mens Morten han skyder. Og der, han nok ud. Der er en til, der bliver skudt dobbelt dernede. Jeg kan ikke se, at jeg reviver dig. Sådan, nogle af fuckeren. Og nu glider du væk fra mig. Jeg ser ham. Og du er low, Morten. Jeg skal bare ham enkelt gang. Sådan der, død. Nej! Jeg er ude for cirklen. Ja. Fuck mig, mand. Dukke, du skal gøre så, for jeg har ikke liv til det. Nice. Så prøver at rykke på os bagfra. Det var ham. Nice. Fuck mig, jeg reviver. Granat! Skål. Nej, den er død. Granaten, ja. Det var, nej, ja, men det var ham, jeg skød. Det var ham, der kastede den. Så skal vi længere fremad. Ellers så bliver Der er 2 tilbage, boys. Jeg sparer lige hele. vi er inden for cirklen nu. Der må være nogen lige op til højre så, eller et eller andet, eller lige frem. Hvis vi bare holder os samlet, så når de begynder at skyde med os, så burde vi jo have fordelen. Hvis vi kan hæve den. Fuck, det er underligt det her. De burde næsten ligge i den række her, burde de? Lad være med det. Jeg tror bare, vi skal holde os defensivt, fordi vi skal jo overtale. Jeg Ja. tror bare, de ligger i gemmer sig et andet hovedsted. Hvor vi er dumme nok til at komme frem. Altså, de kan ikke være ret langt foran os. Nej, det var det. Nej, jeg ser dem. Hvor? En død. Han kravlede i græsset. Ja. Jeg kan godt se. Er det ham, der ligger ned, eller det er ham, der er død, er ikke det? Ja, han er død. Der kan godt være nogle flere. Der er en til. Jeg prøver at fronte så. Så sats på, at han kommer frem. Smukker de igen. Er det ham danser igen, eller hvad skal han? Enten så ligger han meget flat her, eller så er han udenfor. Au, jeg er skudt. Jeg ser. Nice. Fucking fedt det der, man. Hold da kæft, mand. Jeg dræbte lige 9 her til sidst. Ja, jeg har kun dræbt 2. Det er også bare at tænke, nej, ved du, jeg løber rundt og reviver. Jeg dræber hele pisset lige. Shit. Nice. Kan man ikke tage in-game screenshot eller noget? Det ved jeg ikke, en print screen virker. Nej, det bliver bare sådan noget baggrunden af det pis her. Jeg kan tage og lægge den op igen. Jeg har jo de sidste 5 minutter, men det var bare mega sådan forvirrende, synes jeg. Ja, Men jeg gemmer den lige alligevel.